I den her samling, europæisk kunst 1300-1800, er der jo selv sagt utrolig mange år repræsenteret af forskellige stilperioder og måder at male på, og det kan virke en lille smule uoverskueligt. Men for mig, helt personligt, så er det de gode historier i den her samling, der fanger. Det her, det er et vigtigt billede for mig. Det er et historiemaleri, det vil sige, at man indkapsler en hel historie i et snapshot, altså i et billede. Det er Rubens, der har malet Salomons dom, og historien er den, at de her to damer hver har født et barn. Det ene er død meget kort efter fødslen, den ligger hernede, og det andet er sprællevende. De kan ikke blive enige om, hvem der egentlig er mor til det levende barn, og derfor går de op til den kloge konge. Han bliver så spurgt om, hvem skal have barnet? Og han siger til bødlen, det kan vi altså ikke afgøre på den måde. I kan få et halvt levende barn. Og han beder altså bødlen om at flække barnet. Det, der så sker, det er, at den rigtige mor, og vi kan se, det er den rigtige mor, fordi Rubens har iklædt hende de gyldne farver. Hun bønfalder kongen. Nej, for Guds skyld. Lad være med at flække barnet. Giv det heller til den anden, for dø skal det ikke. Og det er som om, at kongen godt har vidst det her. For hvis vi kigger på bødlens øjne, så retter han opmærksomheden over på kongen. Det er som om, de har lavet en aftale inden. De siger, det kan godt være, at jeg siger til dig, at du skal flække barnet, men vent nu lidt. Lad os nu lige se, om der ikke sker noget. En rigtig god historie, fortalt på en meget overbevisende måde.